Grenen er Danmarks nordligste punkt, og dermed også det nordligste punkt på hele det europæiske kontinent, og det er i særdeleshed et enestående sted. Mennesker fra hele verden kommer hertil, og det anslås, at grenen hvert år besøges af mere end 1 million turister. Men der er dog noget, som alle disse turister ikke ved. Nede i undergrunden er der en gammel skov, som er i færd med at nedbrydes. Og i denne proces produceres der gas. Metangas. Gassen siver op til overfladen, og undervejs sker der et helt unikt fænomen. For at undersøge dette fænomen nærmere, må vi dog bevæge os ned under vandet. Det er cirka 40 km syd for grenen, at vi finder de boblende rev. Hirtsholmene er en lille gruppe af små øer, og det er her de største formationer med de boblende rev er. Mod sydøst finder vi rev med huler, og mod nordvest er der rev med op til 4 meter høje søjler. Det er kun på hovedøen Hirtsholm, at vi må gå i land. De øvrige øer er udlagt som reservat. Der er kun meget få mennesker, der bor her hele året, og husene benyttes nu mest som ferieboliger. Hirtsholmenes faste indbyggere er nu i langt højere grad havfuglene. Det gamle fyrtårn er fuldt automatiseret, men det giver os dog alligevel en fremragende chance for at overskue øerne. Heroppefra er det tydeligt, at Hirtsholmene nu tilhører havfuglene. Dette er i udpræget grad et sted, hvor kun den stærkeste overlever, og på dette punkt er naturen uden barmhjertighed. På havnens stenmole yngler tejsten og bygger rede nede mellem stenene. Denne meget elegante havfugl er en fantastisk dykker, og lige nøjagtigt her er forholdene perfekte. Revene omkring Hirtsholmene leverer masser af fisk til kolonien, og stenmolen giver ly og beskyttelse til ungerne. Alligevel er tejsterne meget forsigtige, for faren lurer oppefra. I 1938 blev alle øerne fredet som naturvidenskabeligt reservat. Mest på grund af de enorme mængder af fugle, som yngler på øerne. I 1981 blev fredningen udvidet til også at omfatte det omkringliggende havområde på ca. 2.400 hektar. Nu er tiden kommet til,
at vi vil gøre ligesom havfuglene. Tage ud og dykke på revene, og fra toppen af fyret får vi et fantastisk view ud over havet, som gemmer på de boblende rev. Det er sjældent, at vandet er klart i de danske farvande, og det medvirker til, at man får en følelse af en helt speciel stemning, når man svømmer i området. Umiddelbart kunne man få den fornemmelse, at der her ikke var noget særligt at komme efter. Men så lige pludselig, kæmpe søjler rejser sig op fra havbunden. Hver en centimeter er dækket med den fantastisk smukke sønælke, som trives i den friske strøm. Efter at den første forbløffelse har lagt sig, kommer spørgsmålet hurtigt frem i tankerne. Hvordan er disse søjler egentlig opstået? Overraskende nok, så giver den opsivende gas svaret på den hemmelighed. Nede i undergrunden er der en gammel skov, som er i gang med at nedbrydes, og i den forbindelse bliver der dannet metangas. Gassen siver op gennem sandet, og undervejs foregår der en kemisk proces, hvor sandet nærmest bliver limet sammen, og dermed former sandstenstrukturerne. Dernæst har der gennem tiderne været ændringer i havstrømme, som har medvirket til, at det omkringliggende sediment er blevet bortskyllet, og resultatet er de fantastiske sandstensformationer, som vi nu kan se ved de boblende rev.